Jeg hedder Kirsten Halsnes, og jeg er leder af Klima-DTU, som er en tværgående uddannelses- og forskningsindsats på Danmarks Tekniske Universitet. Klimaet truer det gode byliv, så vigtige værdier for os kan påvirkes. Der kan komme oversvømmelser, der kan komme hedebølger, sundhed med beskidt kloakvand. Så er vi nødt til at tage klimaekstremerne alvorligt og begynde at handle nu og prøve at satse på klimatilpasning på en klog måde. Danmark er nok et af de lande i verden, der har mest detaljeret viden, som man har brug for i klimatilpasning. Og den kan vi dele med resten af verden og skabe et endnu bedre beslutningsgrundlag, end man ellers kunne komme frem til. Klimatilpasning er en meget udfordrende problemstilling, hvor en masse af byens funktioner og parametre skal tænkes sammen. Det er ikke noget, vi skal betragte isoleret. På baggrund af dansk viden og erfaringer har vi et godt grundlag for at arbejde også uden for landets grænser i at samtænke viden, livskvalitet, byudvikling og tekniske systemer. Sådan så 2 plus 2 bliver mere end 4, og sådan vi skaber en grøn vision. Der er ikke nogen tekniske fix. Det er det hele, der skal spille på den rigtige måde.